pizza. Men lyden er der stadig. Ja. Vi skal ikke lade i gang. Okay, først skriver vi en ligning. Ja. Hvem? Skriv 12x plus Ja, vi godt. 5. 12x. Ja, du skal nok lige skrive først. Ja. Gang det, ja. Er lige med 3 plus 2x. Højreklik. Og man højreklikker. Kæft, jeg er god. Og Manipulate equation. Yes. Så skal vi trække 5 fra på begge sider. Ja, men så skal du lige gøre noget andet. Så skal du lige skrive noget andet Sådan her. der. Så skriver vi noget andet her. Der er minus 5, og så blive. Og husk at show steps. Så er der der. Og så skal vi... Nu kan man i hvert fald sige, at der er trykket 5. Skal vi så ikke plus tal x? Og hvis I er i tvivl om, hvem der snakker nu, så er det Jonas. Minus 2x. Og Ida. Ja, minus 2x på Og begge Nina. sider. 20. Så har vi svaret. Så skal vi have det der med... Det kan vi. Hvad er det der? Hvad er det der? Multiply. Giv vi det med 10. Er det det? Ja, jeg tror jeg, man skal. Er det ikke det? Ja, det er det, det giver. Tralla. Da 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 da. Minus en femtedel. Ja, så... Nej, kan man ikke så gå tilbage og sige... Så er det det. Jo, men så prøv at lade rykke det der lidt op. Så. Men nu kan du ikke se, hvad du gav. Det var så mærkeligt. Så gør vi det lige en gang til. Okay, minus 5. Og gang... Det var lige en hurtig igen. Ja, så. Og så går det nedad. Return steps. Sådan der. Så kig. Det er bare fag. Så. Fantastisk. Så, skal vi ikke stoppe? Nej.